have penge ind på torsdag, det er jo et af numrene fra Fuld af Løgn albumet. Du ved, jeg er for lav til fine fester, for høj til at ryge has, og jeg er for impulsiv til vaner, for vant til faste pladser, jeg er for fattig til... Penge ind på torsdag er noget så mærkeligt som sådan en folk-rap. Vi gjorde jo op med rigtig mange ting på det nummer, fordi normalt så rap, det er rap og et scratch-omkvæd. Her bragte vi nogle mærkelige ting, som akustiske guitarer og varme ind i sangen. Vi sad ude i studiet, og OJ sad med sin guitar, og vi gik i gang. Nu skulle vi også synge et omkvæd og en spillet, og det var skide sjovt. Det var en meget angstprovokerende oplevelse at blive tvunget til at synge et omkvæd, når man er rapper og ikke rigtig har sunget før, og ikke nødvendigvis er dygtig til det. Men jeg synes faktisk, at med Nicolaj Pajs hjælp, der lykkedes det faktisk rigtig godt, og når jeg hører den i dag, så synes jeg, at vi synger her. Okay. For der går penge ind på torsdag. Og det bliver fedt. Teksten handler om de der små bekymringer, som alle folk har. Altså, man hører ikke til det ene sted, eller man har for lidt af det ene, og for meget af det andet, og det tredje og det fjerde. Men i virkeligheden gør det ikke så skide meget, fordi at på torsdag kommer der penge ind, og så bliver alt jo godt. Der er jo det i den sang, Penge ind på torsdag, at vi refererer til et begreb, der hedder en moviebox. Det var noget, der fandtes dengang i det forrige årtusinde. Det var sådan set en transportabel videoafspiller. Det var før Netflix. Altså, hvis man skulle se film dengang, så var man nede i Christianshavns Video for at lege videobånd. Og så når man ikke havde en videomaskine, fordi sådan en havde man jo ikke, fordi man var en fattig røv, så legede man en moviebox. Og en moviebox, det var sådan en sort plastikkasse, man åbnede den, og så var der sådan en videoting i. Og så for at man ikke skulle stjæle den, så var der sådan en tyverisikring, der gjorde, at et batteri, der løb ud. Og hvis man var rigtig uheldig, så kom man hjem, og så havde man lavet videofilm lige inden lukketid, og så kom man hjem, og så var den udløbet, den der moviebox. Fanden gal mig irriterende. Jeg har cola on the rocks. Jeg har lejet moviebox. Jeg har skudt det hele sådan set. Og der går penge ind på torsdag. Og det bliver fedt. Da vi var færdige med at indspille Penge ind på torsdag, da vi sad og hørte det ude i kontrolrummet, tænkte vi, det var sådan lidt flat. Der manglede et eller andet og sådan noget. Og så måtte vi kigge helt tilbage i rap-tiden for at finde et element, der kunne løfte den her sang. Og det var faktisk, at vi inviterede 20 venner derud. Jeg tror, de var temmelig skæve, eller også noget andet. Og så gik de ind, og så lavede vi feststemning under hele nummeret, og det tror jeg, vi tog 3-4 gange eller sådan noget, så man har et kæmpe mandskor af folk, der råber, skriger og klapper og siger mærkelige ting. Men det virkede fantastisk. I 2016, der er vores album Fuld af Løgn 20 års jubilæum, og i den anledning, der spiller vi en turné rundt omkring i landet. Så gå ind på vores hjemmeside, hustlers.dk, eller vores Facebook-side, facebook.com/ostkysthustlers, og se, om ikke vi kommer i nærheden af dig. Og så ses vi måske.